Velkommen til Livsstilskoncert. Kom med indenfor. Ja, nu kan du se, at vi har fået vores nye flyer, så de er større den her gang. Jeg synes, de bliver rigtig flotte. Men det er sådan noget, som der står, når passion bliver til smukke sange, hygge og nærvær. Og det er sådan noget med, altså i mit eget liv, at gøre mere af det, som jeg synes er sjovt, og som jeg synes er hyggeligt, og som jeg er passioneret omkring. Og det kan være noget med have og blomster, og det kan noget være, jeg sidder også med min lille, fine engelske tekop her. Elsker tekopper, elsker te. Jeg har også min sådan nogle små krystaller, eller sten, eller hvad skal man kalde det, som... Det er ikke noget, jeg har en skide forstand på, eller noget, jeg ved det ikke. Jeg synes bare, de er smukke, og jeg kan godt lide at have dem i mit hus. Og sådan noget, det ved jeg ikke. Det er jeg passioneret omkring, og det er sådan noget... Det skal man ind i livsstilskoncert på en eller anden måde, hvordan allermest, det ved jeg ikke. Men det skal bare... Ja, det er sådan lidt livsstilskoncert er. Og så bliver det selvfølgelig sang, og det kan være meditationer også, og lidt snak, og lidt sådan... Det er ikke selvudvikling, men sådan en mindful stund. Og så kan det være... Det kan være meditationsmusik, der har jeg også lavet lidt af, og det kan være smukke sange og sjove sange, bare instrumentalt også. Så der bliver sådan lidt forskelligt, når vi når dertil.